Hej. Okay. Mig og Chris, vi oplevede noget rigtig weird for et par sommer siden i Østerhurup. Det er sådan en vildt irriterende dreng, der hed Jonas, som der var ret meget yngre end os. Han gik og irriterede os hele tiden og troede, han var så sej. Han var mega tyk. Han var en mega tyk lille fed dreng, okay? Men mig og Chris, vi ville lige lave sådan noget... sådan noget... Parodi. Ja, parodi. Det er rigtigt, det var jeg lidt efter, Chris. På ham, og også dengang vi var der. Nu skal I bare se. Det er Chris. Så spiller jeg Jonas, og så skal I bare se løjer. Okay, Chris, du starter bare. Okay. Ja! Okay. Skal I fortælle noget? Ja, det er så Jonas, der prøver at lave tricket. Okay, det var rigtig sejt trick, det der. Okay, det kan jeg også godt gøre. Vil I se? Det var ikke helt sådan. Jeg prøver lige igen. Nej, det var også forkert. Nå, men jeg prøver lige det andet. Det var heller ikke helt rigtigt. Jeg prøver lige engelsk. Ej, kan I ikke se det her træk? Jeg er så syg i det. Oh no! Du kan have det der syge træk der. Hvordan du kan det? Okay, prøv at se. Så gælder det sammen nu, at nu skal Chris så prøve at gøre det, som Jonas han gjorde. Fordi det var det, han sagde, at nu skulle han prøve at gøre det, som han lige gjorde. Lad os se, hvordan det går. Og så er det mig, der spiller Jonas igen. Nej, det var ikke sådan. Det var sådan her. Se, du skal jo røre dine ben, når du er oppe i luften. Sådan her. Rør dine ben. Sådan her. Op i luften, ikke? Sådan skal vi gøre. Okay, Jonas, så prøver jeg lige igen. Nu. Jamen, det var også sådan, jeg gjorde. Du rørte jo også noget nødt, jeg gjorde. Sådan her. Det gjorde jeg også sådan. Vil du se det her træk? Jo. Jeg rejser mig lige op og går herover. Jeg kan også det rigtig andet sejt træk. Prøv at følge det lidt. Jeg synes, der kan derovre. Se, jeg kan lave en sentimentale. Se, det var sentimentale. Det var rigtig sejt, det der. Pause. Det er også den sentimentale, som Jonas lavede. Nu skal Chris så prøve at lave den. Lad os se, hvordan det går. Og så er jeg min Jonas. Nej, det var ikke en sentimentale. Du skulle lave en sentimentale. Sådan her. Det er en sentimentale. Du gjorde sådan her. Det er ikke sådan, det er ikke sådan, en sentimentale, jo. Nå, men jeg har faktisk en drage. Vil I se den? Se. Men det er jo mig, der spiller Jonas. Se. Ja. Cut. Okay, det der med cut, det var ikke meningen. Vi prøver lige igen. Han skal lige lave sådan noget sjovt noget, det skal I lige se. Så det her, det er en drage. Prøv lige at se den. Den er lyserød øjne. Se det. Den er lyserød øjne. Det betyder, at jeg er forelsket i dig, Amanda. En lyserød øjet drage. Ja, det er mig. Der er forelsket i mig. Okay, Jonas dyr, du er for ulækker, mand. Okay, cut for den her film.